Det ligner brun slim. Kom så, gør det, Kelsey. Wow! Tag den, den og den! Kelsey hævde sin klinge ud med et vred. Sejren føltes lige så hul som hendes sværd. For hendes fjende var bare våd jord. Og selv Mortimer var bare så sød. Vinde over en klump mudder. Jeg tror, hun laver det der fortæller-halløj igen. Hvad så, tegnefilms tosser? Her er det Tony, der sender ud. I dag foreslår jeg en rejse tilbage til vores rødder. Til fjerne steder, til den vilde side. Bare rolig, jeg taler om bjerget, om naturen. Kom så, det er tid til en tur udenfor. Mærk lige, hvor ren luften er her. For altså, indimellem nyder vi alle at komme væk fra byen. Vi klarede det! Og bare koble lidt af. Naturtalenter! Forestil dig, at du kommer ind i bjergets indre. Guidet af de allerbedste eksperter på området. Jeg skulle have taget bukserne på først. Nej, du skal nok ikke gå med, Richard. Jeg mener faktisk Craig og hans venner Kelsey og JP. En trio, der kender skoven bedre end ingredienserne på en pizza. Og det er ikke overraskende, eftersom de tilbringer hver dag der. Det er det, de spiser, spiller guitar, ruller ned ad bakken, fester, træner til deres kampe og spiller de vildeste kortspil på jorden. Slip æstet løs! Hvor var det bare vildt! Men hvis der er noget, man kan regne med i skoven, så er det, at den er fuld af store overraskelser. Jeg mener, alle mulige ting kan ske for dig. For eksempel, du er ude og gå en dejlig tur i skoven, og overraskelse! Men det stopper ikke derfor. Overraskelse! Eller du går i ly for stormen, og hele skoven går med. Stor overraskelse! Jo, det er der, hvor bussen kører rundt. Eller du går væk fra stierne vildt begejstret. Og pludselig løvepadder. Og pludselig er du gået vildt. Ja, det er næppe nogen stor overraskelse. Det sker hele tiden! For vi mister alle overblikket indimellem. Hallo! Det er derfor, at nøglen til succes er at have en ekspert med dig, som går under navnet. Men nogle gange... Et kort er i bar! Virker det som om, at det ikke hjælper meget at have et kort med. Ved du, hvor vi skal hen? Nej. Hvad? Men altså, det er altid godt at have et kort med. For udover man ikke farer vild... Og vi farer totalt vild! Så er skovens mysterier ofte lige ved fingerspidserne. Du vil kunne undgå de mest uhyggelige områder. Af rendyrket ondskab. Og du er ude at gå en dejlig tur i skoven. Det er lige så smukt, som jeg husker det, unger. Uden at sætte for meget på spil, tjek den her liste over super fede steder i Craigs skov. 1. Det vise gamle mænds tempel. Den oldgamle visdom søger vi her. 2. Et kongeligt palads i kloakkerne med medfølgende dronning. Ind i rørene. 3. En klub kaldet den splintrede bagdel. Og selvfølgelig 4. Craig, JP og Kelseys hemmelige hule. Wow, venner. Det er sådan en fed hytte. Så fed, at den endda indeholder lys, et foldebord, et periskop, en hemmelig faldlem og et helt utroligt system til at sende beskeder med. Det her minder os helt sikkert om K.O.'s hemmelige faldlem. Og også om Dexters laboratorium, som jeg allerede har vist dig. Sammentræf eller mysterium. Okay, venner. Med de ord er vi kommet til afslutningen på vores lille udendørs eventyr. Så vi ses snart. Jeg laver gas! Troede du virkelig, vi bare ville gå igennem skoven med alle de træer, bjerge, sten og buske, uden at se en omgang super uheld? Nej, selvfølgelig ikke. Man, hvor jeg nød det. Og nu, venner, efter en dejlig tur i skoven og denne ekstra runde med uheld, kan vi godt sige på gensyn ind til vores næste eventyr. Vi ses, tegnefilmstosser! Like og subscribe, klik på like og subscribe. Bare klik på like og subscribe. Klik på like og subscribe. Bare klik på like og subscribe, ikke?